periode, hvor jeg var ansat på Maja Højskole, der havde jeg for længe ignoreret stresssymptomer, og det endte desværre med en sygemelding, og fordi at jeg havde gået med det så længe og ikke fået det behandlet eller gjort noget ved det, så fik jeg også en mild depression. Så jeg brugte uger, måneder på min sofa, hvor det bare var mørkt og meningsløst, vil jeg ikke sige det var, for jeg var aldrig sur på Gud, jeg tvivlede aldrig på ham, men jeg tvivlede rigtig meget på, om jeg var det rigtige sted. Og begyndte at undersøge mulighed for at arbejde et andet sted eller tage andre uddannelser, men oplevede bare igen og igen at blive bekræftet på, at jeg var det rigtige sted. Det var forvirrende, når jeg havde det, som jeg havde det, men jeg oplevede en dyb overbevisning om, at jeg var det rigtige sted. Fordi jeg havde det så svært, og fordi at jeg græd så meget, når jeg var hjemme, så når jeg var i kirke, så holdt jeg en facade. Og på en menighedslejr, hvor der selvfølgelig også var ekstra mange møder, der prøvede jeg at holde mig lidt væk. Men der var et aftenmøde, hvor jeg alligevel sneg mig ind og stillede mig på bagerste række. Og der blev prædiket om Peter, der går på vandet, men som falder i. Og da prædiken var slut, der bliver der kaldt til forbøn, og jeg godt mærke, at det kalder på mit hjerte, men jeg har ikke lyst til at gå foran. Jeg har ikke lyst til at bryde sammen for en menighed. Jeg er nok sådan lidt, hvad nu hvis det ikke virker? Men der kommer en kvinde og stiller sig bag mig og siger, Jesus han er her for at møde dig. Og det blev mit skub til at gå til forbøn. Så jeg går til forbøn, og han beder for mig. Jeg kan ikke huske, hvad han bad, men jeg kan huske, hvad Gud han gjorde. For mens jeg står der, så siger Gud til mig, at på samme måde som Peter havde gået på vandet og var faldet i, så var jeg også faldet i. Og Jesus har prøvet i en tid at hive mig op, men jeg havde modarbejdet ham. Og så oplever jeg helt konkret, at Jesus han siger, kom så op. Og der ved jeg, at jeg er helbredt, så siger til min mand, nu vender det. Og 2 dage efter sad jeg tilbage på min arbejdsplads på min kontorstol, og der vidste jeg endelig, at jeg var helbredt, for overskuddet var vendt tilbage. Den her sky, der ligger ind over mine tanker, var væk, og jeg kunne overskue, hvad jeg skulle, og jeg var helbredt.